blevet en nation af glade motionister, men hvordan får vi egentlig mest muligt ud af vores træning, og hvordan undgår vi skader? Det giver en række eksperter deres bedste bud på i denne Best of af Fit Talk. Hvad enten du gerne vil tabe dig, eller bare vil i lidt bedre form, så er det nu, du skal se med. Du er løbecoach, og ja, så bliver du altså kaldt posemand. Skal vi ikke lige starte med at få at vide, hvorfor du bliver kaldt posemand? Jo, lad os få det ud af verden, fordi det er jo egentlig ikke noget, jeg bliver kaldt. Det har jeg jo ligesom selv valgt på et tidspunkt. Og det stammer fra, at da jeg startede for mange år siden med at undervise i løbeteknik, der var det med udgangspunkt i noget, der hedder pose running, som kommer fra USA. Og så tænkte jeg, så må vi jo hedde et eller andet i den retning. Og så er der jo et eller andet omkring posemand og posedame, og det er noget, man kan huske i hvert fald. Så selvom om min undervisningsmetodik den har udvidet sig meget siden dengang, så har det ligesom hængt ved. Og på et tidspunkt, så fanger bordet, så kan man ikke slippe af med det jo. Så nu er du den løbende posemand? Nu er jeg den løbende posemand, og det har jeg det også fint med. Hvad er det særligt ved den teknik, som du underviser løbere i? Jamen, der er jo meget lidt specielt, kan man sige, fordi i bund og grund er det, jeg prøver at gøre, er at få folk til at finde tilbage til, som de løb, da de var børn. For alle børn løber jo afslappet og har det godt med det, og der er heller ikke så skide mange rapporter om skinnebensbetændelse i de danske børnehaver. Det kommer så nogle år senere, når vi begynder at tænke for meget over, hvad vi laver. Og når vi, som du og jeg, sidder her i en stol det meste af dagen, så er det heller ikke fordi, at kroppen den bliver sådan rigtig gearet til at forstå, hvad god bevægelse er. Så mange af os sidder meget på vores flade i det daglige, og så skal vi ud i weekenden eller om aftenen og være krigere, og så har vi måske ikke helt kropsfornemmelsen til at holde styr på, hvad det er, vi laver. Og det er så det, vi prøver at banke lidt ind i folk, og i virkeligheden bare skrælle nogle af alle de unoder af, som man har tillagt sig gennem livet. Hvad er det for nogle løbeunoder, eller unoder i det hele taget? Ja, men nu er der meget fokus på det her med, at om man løber på hælen, eller om man løber på forfoden. Det er ligesom det der fronten er blevet trukket op mellem de forskellige skoler, og det er også en del af billedet. Men i bund og grund, jeg kalder det jo for fladfodsløb, fordi det vi gerne vil, det er at have folk til at løbe på hele foden. Hverken helt op på tæerne eller helt tilbage på hælen, fordi jo større flade du har at stå på, jo bedre fundament har du. Og hvis vi kigger på alle vores små rollinger, så vil vi se, at de løber også nogenlunde på flade fødder. Ligesom i øvrigt, hvis vi kigger på verdenseliten inden for stort set alle løbedistancer, så løber de også på nogenlunde flade fødder. Og så er der alle også stakler imellem, som tror, vi har lært en hel masse. Vi sjosker så enten rundt meget på hælen og får nogle meget ubehagelige stød op gennem kroppen, som vi kun kan håndtere, hvis vi har en god, tyk løbesko på. Og det er der så vokset en hel industri ud af, som ikke eksisterede for 30 eller 40 år siden. Og det prøver vi så at aflære lidt og lade folk finde tilbage til og finde ud af, at de behøver egentlig ikke alle de her hjælpemidler. Og det er sådan lidt mantraet i meget af det, vi gør, det er, at vi skal ikke svække kroppen ved at give den stokke og krykker og hjælpemidler fra højre mod venstre. Vi skal tværtimod sørge for at gøre den stærk nok til at kunne klare det, den egentlig er designet til i udgangspunktet. Det er jo ikke designet til at sidde på måsen hele dagen og så kunne alt muligt i fritiden. Den er designet til at være i bevægelse. Claus, hvis du her til sidst skal give seerne 3 rigtig gode tips til at komme i gang med naturligt fladfodsløb, hvad skal det så være? Jamen, så vil jeg jo starte, som sagt, med at starte et helt andet sted og sige, hvis du gerne vil løbe på flade fødder, så kræver det, at dine fødder er stærke nok til at kan bære dig ordentligt. Og det vil de helt sikkert ikke være, hvis du har et stillesiddende arbejde. Så start med at begynde at gå så meget som muligt, enten i barter eller få fat på sådan en tynd sko eller en sandal. Og så få styrket fødderne, for bare det, at fødderne de ikke har støtten, som de har fra almindelige, både løbesko og også casual wear, det gør, at de begynder at blive stærkere. Og når du så har brugt et par måneder eller 3, så er de fleste allerede stået af, ikke? Fordi så er det er for stort et projekt. Kan jeg ikke købe mig til en løsning? Det kan du altså ikke. Du kan ikke få sprøjtet Botox i fødderne, og så er du kørende. Så brug noget tid på det, og hvis du ikke gør det, så bare vær opmærksom på, jamen, så kan der komme et setback, hvor du får ondt nogle nye steder. Men hvis du lykkes med i et eller andet omfang at få styrket fødderne, eller måske har stærke fødder i forvejen, så få fat på en tynd løbesko, hvor der ikke er noget, der er i vejen. Og se stort på, hvad du har fået at vide af, du skal passe på, hvad man siger, men alle velmenende behandlere og læger og alt muligt andet, der har sagt, at du kan kun bevæge dig, hvis du har så meget støtte i. Prøv at udfordre det lidt. Og så prøv at tage en lille tur.
Og når jeg snakker om en lille tur, så mener jeg virkelig en lille tur. Og hvad er en lille tur? En lille tur, det er måske at løbe 100 meter. Fordi folk sammenligner jo med det, de løb før. Så siger de, jeg plejer at løbe 5 kilometer. Så prøver jeg at løbe 5 kilometer i de der. Og det er alt for meget. For det er en helt ny måde at bevæge sig på. Helt nye belastninger. Så råd til mine løbere, når de har været på et kursus og har lært at løbe ordentligt. Og det skulle selvfølgelig være mit overordnede råd, men nu skal jeg jo ikke sidde her og lege omvandrende reklamesøjle. Det er, at de må kun løbe 10 minutter om dagen. Max. Og de skal endda bide de 10 minutter op til at løbe det, de nu kan, mens de føler, det er okay. Og så stop lige at gå en lille smule, og så løb lidt igen. Fordi din hjerne kan alligevel ikke følge med. Den er fuldstændig på vildspor her i starten, ved at den skal styre dig på en ny måde. Den vil bare ønske, at du vil tage dine sko på og løbe, ligesom du altid har gjort, for det ved den, hvad er. Så bid de 10 minutter op i bidder. Og først når du kan løbe 10 minutter i træk, og synes, at det fungerer godt, uden ubehag før, under eller efter, så kan du begynde stille og roligt at lægge på. Sådan efter mere klassisk model, om det så er 10%-reglen, eller 20 eller 5, det kommer jo også meget an på, hvem man er. Har du fået lyst til at løbe, eller har du fået lyst til at løbe på en ny måde, jamen så er det bare at komme i gang. Der er masser af gode informationer at finde på nettet. Søg på Posemand, og du vil få et direkte link til Posemandens hjemmeside, hvor du blandt andet kan se forskellige videoklip og læse forskellige artikler om, hvordan du kommer i gang med at løbe naturligt og fladfodet. Det var Fit Talk. På gensyn næste gang.